Valget til Inatsisartut er allerede i morgen, og nu har vi partilederne klar til at den sidste debat inden valget. I næsten 2 timer er der valgdebat fra partilederne. God fornøjelse. Inden vi starter helt ud, så skal jeg lige forklare om magtens tredeling i Grønland. Altså, vi har Inatsisartut, som er den lovgivende magt, naalakkersuisut som det udøvende magt, og så frem der er nogle overtrædelser af lovgivningen, der dømmer, det er den dømmende magt, og derudover så har vi den fjerde magt, som er pressen. Nu vil I gerne overtage magten, og I står til valg nu, for i morgen overgives magten til jer. Og de næste 4 år med flertal kan I bruge magten så meget I vil, men selvfølgelig inden for rammerne. Og så frem I ikke laver en aftale med nogen, så kan I også være med til at bestemme rammerne. Så derfor forventer jeg, at denne aften vil være en debat med god og orden, med respekt over for den fjerde magt. Vi har glædet os til jeres valgtaler fra jeres partier, og jeg forventer, at I har også viljen til at gå på landspolitik, på landsdækkende politik. Så overgår vi til den første emne, og det er USA's interesse i Grønland. For det først vil jeg spørge jer under spørgsmål. Da vi vågnede i morges, så havde Donald Trump, USA's præsident, havde udmelding omkring Grønland. Og han vil gerne investere i milliarder i Grønland. Og han vil gøre os rige. I skal svare spørgsmålet med ja eller nej. USA's præsident Donald Trump, er han til at stole på? Jens Frederik Nielsen, demokrat? Nej. Karl Ingemann, ja. Motiborg, ikke. IA, nej. Aqalu Jeremisen, Adasut, nej. Erik Jensen, Siumut, nej. Pelle Broberg, Nalerak, nej. Så kan vi igangsætte debatten. USA's præsident Donald Trump vil gerne have magten over Grønland. Det siger han meget klart og tydeligt lige ud. Og han siger om nogle år, at vi bliver knyttet til Grønland, til USA. Og det siger, at det døfter allerede, hvad landet skal hedde uden om os. Og vi er sure på dem, fordi det spørger Danmark uden om os. USA er langt større end Danmark, har meget større magt, og USA har endda så meget magt, at det har magten til at stoppe og starte krige. Vi vil gerne have suverænitet og selvstændighed i Grønland. Formanden for naalakkersuisut, for det første, den her USA's præsident udviser en stor respektløshed over for Grønland og folket. Og det vi skal gøre, er, at vi skal sætte en tydeligere grænse over for ham, og så vi skal ikke have den respektløse gerning mod os. Det vi skal gøre, at vi skal gøre det klart og tydeligt, at det er det grønlændere, der skal bestemme over Grønland, og hvad der sker i Grønland i fremtiden. Og på den måde skal vi sige, at så frem dem, der skal være her, er dem, der skal bestemme. Du stoler på Donald Trump. Ja, med disse bemærkninger.
I USA er der 340 millioner, der har selv valgt USA's præsident. Fordi de stoler på ham, så er han til at stole på. Men han har ikke udelukket, at han vil gerne overtage Grønland med magt. Men du stoler ham stadigvæk. Ja, jamen det er rigtig mange mennesker, jeg vil ikke lade være med at stole på en mand, der er valgt så mange mennesker. Du sagde også nej til, at du ikke stoler på ham. Jeg er meget ærger mig over, at det republikanske parti er gået så langt, og med disse bemærkninger om at kalde Grønland et andet land, så troværdigheden fra deres side er faldet ned til jorden, men så Aqalushi Jeremiasen, du var en af dem, der var glade, da Donald Trump blev valgt ind. Nu siger du, at situationen er ret ærgerlig. Kan du uddybe det? Ja, jeg har slået mig til tåls i rigtig lang tid, og jeg har tænkt på hans tidligere valgperiode, og der har jeg tænkt på, om jeg skulle blive ved med at bakke op, fordi jeg har bakket op om republikanerne, siden jeg var ung, og det har jeg sagt åbent mange gange. Men 27. januar, så sagde jeg meget tydeligt, at jeg ikke længere kunne holde til de her forhold, og derfor er jeg holdt op med at støtte det parti. Pelle Broberg Naderak, du har markeret? Ja. Ja, i forhold til dit spørgsmål. Kan vi stole på andre lande? Nej. Vi stiller op for at arbejde for grønlænderne. Man skal heller ikke stole på danskerne. Men vi sætter ikke ord på, hvem det er, der skal styre, men vi snakker om samarbejde med andre lande, men i forhold til det, som vi snakker om, så det, vi snakker om lige nu, det bliver oversat, og så hører hele verden det, der bliver sagt. Og jeg er helt sikker på, at man kan dreje det ud på forskellige måder i forhold til det, som vi siger i dag, om hvorvidt vi stoler på ham eller ej. Vi har aldrig mødt ham, men USA's magt, den kan man ikke komme udenom, og det må vi erkende os alle sammen. Så fra Naderak, så siger vi, at selvfølgelig har vi til hensigt om at tage en del af magten. Jens Frederik Nielsen, du har markeret. Ja, jeg synes, at allerede fra et tidligere tidspunkt skulle vi have sagt fra, hvordan. Jeg ærger mig rigtig meget over, at det, som vi nu kalder rigsfællesskabet, hvor Mette Frederiksen er statsminister, hun rejser rundt i Europa og snakker med rigtig mange lande i Europa. Men hun har ikke sagt noget over for USA omkring det, som Donald Trump har sagt om vores land. Jeg synes, at dem, der er ledere for Danmark og dem, der er ledere for Grønland, er nødt til at stå sammen og lave fælles handling og sætte nogle klare grænser. Hvordan sætte en grænse? På en måde, som Donald Trump kan forstå, så skal vi sige, at Grønland ikke er til salg. Grønland er ikke et hus, som man kan købe. Hvis man følger den måde, som Donald Trump forklarer sig på, så er vi nødt til at være mere skrappe i tonen. Som det blev sagt tidligere, alt det vi siger nu, det bliver tolket, og det kan bruges til at blive vredet over i den ene eller den anden led. Og jeg vil være glad for, hvis man kan forstå det sådan, at vi gerne vil sætte en grænse. Vil I tale med Trump for at sætte en grænse? Hvis det bliver en mulighed, så vil vi gerne tale med ham ansigt til ansigt, men vi vil ikke bare sidde her. Vi vil eftersøge nogle løsninger, og så kommer vi også med nogle klare udmeldinger. Og jeg mener, det er noget, man skal gøre. Man kan gøre sammen med Danmark. Tak til Jens Frederik Nielsen, Demokraterne. Erik Jensen, Siumut. Vi stoler slet ikke på Donald Trump. Han kommer med en hel masse forskellige forsøg på påvirkninger fra dag til dag. Og jeg kan sagtens forstå, hvis borgerne føler sig utrygge. Men fra Siumuts side, så skal vi tydeligt sige, at vi som Hold Alliance, der skal vi prøve at sige, at desværre så har de jo en militærbase her i Pituffik. Og de er en del af alliancen, så vi kan ikke komme udenom at samarbejde med dem. Men den her person er altså ikke pålidelig. Han er ikke respektfuld, og han er også
udviser også manglende respekt over for sit eget folk. Det er meget ærgerligt, den situation, som vi er i. Og fra Siumuts side, så skal vi sige, selvom vi ikke stoler på ham, så kan vi ikke komme uden om, at vi bliver nødt til at snakke med ham, som noget af det første, det laver. Du har inviteret ham. Ja, det er rigtigt. Fordi i 1951 så blev der indgået en forsvarsaftale over hovedet på Grønland, hvor Grønland indgår. Det er sådan nogle slags forhold, som vi gerne vil overkomme. Men de oplysninger, dem vil Danmark ikke give os, altså hvor stor en fordel de har der. Og hvis vi skal prøve at finde ud af det, så skal vi snakke med amerikanerne. Ærger du dig over, at du har inviteret ham? Vi kan ikke komme udenom at skulle snakke med ham. Men jeg synes ikke, det er passende, at han kommer her. Og når man tænker på den måde, som han opfører sig på, så synes jeg ikke, det vil være passende. Og borgerne vil være utrygge ved, at han kommer her. Det kan jeg ikke lide. Muttiborg Ede. Inuit Ataqatigiit, du har markeret. Ja, det vi har gjort nu, inden for de partier, som har medlemmer i Inatsisartut, der skal vi tydeligt sige, at i den her valgperiode, altså fra den her nye valgperiode, så er vi nødt til at være meget mere bastante. Realiteten er sådan, at vores naalakkersuisoq for udenrigsanliggender sådan udmeldinger viser en land, som man ikke kan stole på, så jeg vil gerne på vegne af IA sige, at vi bør sige noget meget mere lige ud, meget mere lige ud end før, fordi nu er man gået alt for meget over grænsen. Og det samme, hvor vores allierede sidder i den situation. Men du har allerede sagt det. Vil du gerne sige det på ansigt til ham? Det må vi hurtigst muligt gøre. Og det er på den måde, at vi har man samarbejdet. Vi skal kigge hinanden i øjnene og sige, at der er altså folk her, som han skal respektere. Og hvis han ikke kan undvære Grønland rent forsvarsmæssigt, så skal han selvfølgelig have samarbejde med os. Pelle Broberg, du har markeret. Ja, man kan ikke komme udenom at snakke med ham. Men inden da, så er jeg også enig i, at grønlænderne, vi skal selv beslutte, hvad der skal ske. Så kan jeg love efter valget, at det er først der, at vi kan tage den næste og sige til ham klart og tydeligt, hvad det er, vi vil. Vi bliver ikke inviteret ved bordet, fordi vi ikke er en del af FN, eller vi ikke er en nation. Og det her skaber også en masse udfordringer i forhold til fiskeriaftaler og andre ting. Så den allerstørste magt i verden, så er jeg ikke overrasket over, at det ikke vil møde os som en nation. Så jeg vil gerne give jeg rækker ud med mine hænder om at samarbejde med andre partier. Skal der først udarbejdes nogle aftaler i forhold til samarbejde med USA? Nej, men vi skal gå udgangspunkt i, at det grønlandske. Jeg har et anorak, som er grønfarvet, og det er meget klart, det er Greenland. Det skal vi vises klart og tydeligt. Du sagde, at du ikke kan stole på Trump. Du sagde også, at andre lande er ikke til at stole på. Men Donald Trumps ønske om at have magten over Grønland, og disse bemærkninger, og han vil gerne investere, han lyder som om, at han gerne vil hjælpe os. Er det på baggrund af, at han har sine egne interesser over for landet eller andre lande? Jamen, ligesom alle lande, Danmark og EU og andre, det vil gerne arbejde og gøre handel til fordel for dem selv. Men jeg kender ham ikke personligt, men jeg ved ikke, hvordan han gør tingene. Du har markeret. Ja, det kan vi ikke komme uden om. Vi bliver nødt til at mødes med ham uanset. Det synes jeg, at det er nødvendigt. Jeg beklager. Men vi synes også fra at det er nødvendigt. Fordi det handler så meget om vores fremtid og vores ønske om nation og udvikling i Grønland. Hvis vi skal tage det næste skridt,
så må vi på det samme niveau som ham, og vi bliver nødt, hvis vi ikke gør noget, hvis vi ikke gør os tydelige, så hører han ikke efter. Fordi der er også uoverensstemmelser mellem Danmark og USA, så vi bliver nødt til at være med på forhandlingsbordet og sige til ham, jamen prøv at høre her, vi er ikke til salg. Vi bliver nødt til at sige det til dem, at vi har hørt disse behandlinger med hensyn til, hvad der sker i Nordgrønland med Inuit. Tak, Carl Ingemann, du har markeret. Præsidenten i USA har en kæmpe stor baggrund, som partierne også har i Grønland, så går jeg stærkt ud fra, at det melder deres meninger ud, og så fremt Donald Trump begynder at overtage andre lande, så tror jeg helt sikkert på, at der vinder nogle opråb fra internt i landet. Vi har også igen rigtig mange år har samarbejdet med USA, hvor det har en base i Grønland, og vi har overværet det her. Så jeg tror slet ikke på, at USA vil behandle Grønland og Europa på den måde. Og Trump skal jo også trække sig på et tidspunkt. Og uden tvivl vil man gå tilbage til det forrige gængse tendenser tilbage i USA. Er I åben over for militært eller militært, så der skal ikke bygges et base i Grønland. Niels Frederik Nielsen, du har også markeret. Vi skal ikke være i tvivl om, at USA's og Trumps gerninger og planer, det er alt sammen til fordel for USA. Han siger, at America First, så han tænker altid til fordel for Grønland. Så vi står i midten, faktisk. Så Trump prøver en masse på mange mulige måder gennem X og den gamle Twitter, gennem sociale medier, om at påvirke Grønland. Så vi bliver nødt til at sætte en klar og tydelig grænse og sige, det der skal ske i Grønland, skal besluttes af grønlændere. Og hvis derudover skal vi også sikre, at en god samarbejde mellem andre lande, så derfor skal vi have en stærk udenrigspolitik, som også fokuserer på Europa. Tak til Jens Frederik. Og så det, vi gerne vil sige til Trump, skal det først udarbejdes i Inatsisartut. Hvad tænker I? Du har markeret. Ja, det er op til flertallet. Men uanset hvem der er koalitionen, der bliver koalitionen, det skal sende den formand for naalakkersuisut med en brev, der siger nej. Jamen, der må gerne være en udråbstegn i brevet. Jamen, han får sikkert haft en hel masse nejer og afvisninger med hensyn til køb af ejendommen. Så han ved godt, hvad nej betyder. Så kan vi gå videre med det. Vi bliver nødt til at tænke lidt anderledes. Vi skal skabe trygheden igen. Det er vores udgangspunkt. Det skal vi tilbage til, så vi bliver nødt til at have en god samarbejde med andre lande, uanset om det er USA eller europæer. Så vi skal også få dem til at forstå, at vi har et bagland, som vi skal beskytte. Mutti, du har markeret. Der er tale om vores land her. Det er ikke et spørgsmål om partifærge. Det handler ikke om, hvor stort hvem der har flertallet. Det er noget, vi alle sammen skal være sammen om at stå fælles om. Det er den første og eneste mulighed. Det her er ikke et politisk anliggende kun for dem, der danner regering. Det er en arbejde, som samtlige partier skal stå sammen om. Det handler om vores fremtid. Fra Inuit Ataqatigiits side, så er det sådan, vi ser det. Vi vil gerne arbejde sammen om at lave et meget tydeligt budskab. Mutti Borg Egede,
Inuit Ataqatigiit, Jensen Siumut Tuamakat. De her meget anstrengende forhold, som Trump kommer med via forskellige udmeldinger, så har man været dygtige til samtlige partiformænd at stå sammen om at sige det ene og det samme budskab. Og den måde at arbejde på er vi nødt til at holde fast i, og det synes vi også fra Siumuts side, at vi er nødt til at arbejde videre på den måde. Vi skal ikke være uenige, fordi det her emne, det er så stort, at vi er nødt til at være fælles om det. Så som det bliver sagt, dem, der kommer til at den regering, de skal for det første over til USA. Så fra Siumuts side, så synes vi, det er meget vigtigt, at samtlige partier, at vi ikke er uenige om det her, at vi ikke kævles om det her, men at vi beskytter landet og sikrer os, at vi ikke bliver overtaget som land. Jensen, tak. Peter Proberg, Nedragte og Marked. Ja, jeg tror helt sikkert på, at vi bliver mere betryggende som land, hvis vi udtrykker vores identitet, fordi den er jo dobbelt. For det første er det aldrig lykkedes at indgå aftaler gennem medierne. Når man tænder fjernsynet og ser medierne, så kan man se, hvor dårligt det går derovre. Så jeg synes ikke, det er en mulighed at prøve at indgå forhandlinger via medierne, men jeg synes, det er meget vigtigt, det som vi skal understrege lige nu, at når der bliver dannet en regering, så skal vi blive enige om, hvad det er, vi vil i fremtiden, og sige det meget tydeligt. Hvorfor er det vigtigt? Det er fordi, at han skal vide, hvad det er, vi vil, og at vi ikke kommer til at tage udgangspunkt i andre, men i andre. Tak til Pelle Brolærer, Karl Ingemann, Rutlap, du har markeret. Ja, præsidentens udmeldinger om at ville købe vores land. Altså, det er man jo holdt op med for længst. Man kan ikke længere købe et folkefærd. Og hvis man prøvede det i dag, så vil der være rigtig mange folkefærd, som vil sige nej. Den mulighed er ikke længere. Det er ikke længere en mulighed. Også det, at man gerne vil købe et land, det tror jeg faktisk ikke på. Det kan jo ikke lade sig gøre. Tak til Karl Ingemann. Jens Frederik Nielsen, Demokraterne, efter dit ord, så går vi videre. Det vigtigste for mig, det er, at borgerne skal være trygge. Og jeg er enig i, at det her, det er noget, som vi er nødt til at være sammen om. Men så skal vi også vide, hvad er det præcis, vi er fælles om. Der er rigtig mange vælgere, eller der er rigtig mange kandidater her i landet, og nogle af de ting, der bliver sagt inden for de forskellige partier, kan også være meget forvirrende angående USA. Så dem, der kommer til at danne regering, og dem, der kommer til magten, de skal selvfølgelig prøve at finde noget, som det kan være fælles om. Og så må den grænse, som man finder frem til, den må man så udmelde og holde fast i. Jens Frederik Nielsen, Demokraterne. Tak. Jeg kan høre, at I alle sammen har de samme meninger i partiformænd, selvom I måske ikke er enige i, eller der er en enkelt, der skiller sig ud i forhold til, hvor meget man kan stole på. Men nu kan vi så gå videre til det næste emne. Fiskeriloven har man prøvet at ændre på i mange år. Der har været mange naalakkersuisut, som er blevet væltet af posten af netop den grund, og også i den netop afsluttede valgdebat. Man har via fiskeriloven prøvet at sikre, at vores lands ressourcer skulle bruges til at sikre jobs i de steder, som var ved at blive affolket. Fiskernes indbyrdes konkurrence, eller fiskernes indtjening gennem et konkurrencesystem. Er det passende, at man holder byer og bygder åbne på den baggrund, Jens Frederik Nielsen, Demokraterne? Jeg synes, at fiskeriloven, den er man nødt til at lave, så den giver mulighed for udvikling for alle. Hvordan? Med eksempel på det, som man har lavet nu, så har man haft for meget fokus på det offentlige ressourcer, hvor man har sat begrænsninger for fiskerne. I stedet for, at man sætter begrænsninger for fiskerne og har fokus på det offentlige ressourcer, det sætter fiskerne i en dårlig situation. Hvordan skal man så gøre det? Jo, altså selve
lovprocessen har været problematisk. Der har været rigtig mange svar i processen, hvis man kigger på dem, og så har der været en hel masse demonstrationer fra brugernes side, men det har så ikke ændret ved noget. Det er det første problem, man kunne se, der dukkede op. Jeg synes, at det skal være på et handelsgrundlag, at man skal sikre, at der kommer nogle gode rammer, også i de mindre bosteder. Altså, fabrikkerne i de store byer, de er farlige nu, men også i de mindre bosteder, der skal være bedre mulighed for udvikling på fiskeriet. Så virksomhederne, de har ikke fået for stor magt. Hvis de begynder at kunne snakke om at kunne lukke fabrikker i byer og bygder, har de fået for stor magt? Ja, det har vi også sagt fra demokraternes side flere gange, at vi er nødt til at udbrede det. Det er ikke det, men problemet ligger i, at der er tale om de fælles ressourcer, og det er det, der giver de mest indtægter i landskassen, som bliver straffet, eller som det går ud over. Lad os give mulighed for dem, der bor i bygderne, men man er også nødt til at se på de fælles ressourcer. Det er det, man burde have fokus på. Jens Frederik Nielsen, tak. Du har markeret op. Hvis vi kigger på Fiskerikommissionen, som ikke engang blev fulgt i processen, og vi har jo haft nogle gode forhåbninger i Fiskerikommissionen, men det er som om, at man har smidt alt deres arbejde. Det har været det største ærgelse fra vores side, synes vi. Hvis vi alene kigger på det private og man siger ikke direkte over, hvilke konsekvenser der kan være fra fiskeriloven, men det kan vi ikke med det samme direkte se fra lovgivningen. Og hvis vi kigger på Asia, Sisimiut og andre steder, hvad er det præcis i lovgivningen, vi vil ændre på? Nu er den jo allerede, den er trådt i kraft. Det kan vi ikke sige, at den bare kan nedstemmes. Men vi bliver nødt til at ændre på og tilpasse på direkte og indirekte ejerskab. Og man har sat Royal Greenland som en hellig ko i den her tilfælde. Så selvom der er nogle positive i det, så er der også for mange negative. Erik Jensen, du har også markeret fra Siumut. Fiskeriloven har været valgflæsk igennem mange valgperioder, og det har kostet nogle koalitioner gennem tiden. Det er den største erhverv i Grønland, og det må vi ændre på for at sprede ejerskaber. Og nu er der meget få store selskaber, som ejer meget stort set af ejerskabet. Så det er en af de ting, som vi har gjort noget ved for at sprede ejerskabet, så det mindre selvstændige fiskere får også lejlighed til, eller muligheder for at komme ind på det store ejerskab. Og det får nogle kvoter, som det kan benytte i løbet af året, som det må købe sig frem til. Men formålet er, at de får nogle kvoter, så det ikke behøver at købe sig frem til det. Og det har vi arbejdet med det store proces med fiskeriloven. Og vi har ikke været enige omkring Fiskerikommissionen, fordi vi havde ikke ønsket, at embedsfolk og biologerne skal bestemme over og politikerne. Og det synes vi synes, at det var vigtigt, at det grønlandske samfundet skal bestemme over området. Man giver Royal Greenland for mange kvoter. Da vi udarbejdede fiskeriloven, og
gennem Fiskerikommissionens blev der også anbefalet, at der skal gøre noget ved Royal Greenland, og det har man også gjort. Gennem rigtig mange år i det vigtigste erhverv i Grønland har stået i usikker situation i rigtig mange år, hvor der har været nogle udfordringer med investering udefra, hvor det har sat en begrænsning for området i forhold til økonomi og investering. Så det vi skal i gang med nu, hvis man kigger på det store ansvar for Royal Greenlands ansvarsområde med en masse produktioner, så skal vi måske kigge på det. Det er en af de muligheder fremadrettet, men jeg synes, det er det mest allervigtigere, at det er friheden, man har givet til fiskere, hvor at det ikke var de store selskaber, der ejede fiskeriet. Har I måske ikke hørt folk nok, men der er mange, der var uenige, men der var også mange, der var enige. Det er en af de ting, som skal overveje gennem det politiske arbejde, og man har sagt, at der skulle være større kvoter og spredelse af kvoterne. Og der skal siges, at det store selskaber, som har haft et stort ejerskab, forbliver stadigvæk det største ejere af kvoterne. Og det var for at give friheden til fiskere. Pelle Broberg, du har markeret. Ja. Det er et spørgsmål. Det er ret centralt. Hvad er det, man vil rykke på? Det første, det er, at man skal kunne lytte. Under høringerne har man slet ikke hørt under processen. Meget konkret, kystnært hellefiskeri, da man indførte IOK-fiskeri. Jeg kender nogen, som ringede til mig, også i går, at de ikke kan låne op til mig, fordi det var overgået til IOK-fiskeri. Det må ikke købe en ny maskine, fordi de har fået for lidt kvoter. Så kernen i problemet er, at lovgivningen havde formål til, at der skulle være færre fiskere. Hvis man vil overgå til IOK eller pelagisk olympisk fiskeri, så er det op til en fisker. Men at man fratager erhvervet, det er vi slet ikke enige i. Så det er for at give RG det største gevinst. Selvom der står en aftale med EU, at vi skal overtage, at EU skal fiske det, vi ikke kan fiske op. Meget klart må jeg sige, at alt det klager, det skal vi. Det handler ikke om, at med valgflæsk der har været nogle ændringer med fiskeriloven gennem tiden, og det var på tide, at der skulle gøres det rigtige. Akademien, du markerede. Ja, de siger, at i næste valgperiode, så er det, at man nu skal prøve at finde en løsning her, som et kompromis. Men da man arbejdede med loven, hvor mange gange sagde vi så ikke, at vi var kompromissøgende. Vi har måske ikke haft nogen med i koalitionens regeringen, men vi har sagt, at vi gerne vil indgå i en eller anden kompromisløsning. Og så sagde de også, at det var dem fra 18 til 29 år, dem ville de lave ændringer ved, men det er ikke blevet ændret endnu. Derfor sætter man spørgsmålstegn ved, hvad er det, de går på kompromis med? Hvis de prøver at gå på kompromis, hvad er det så, de vil lytte til? Altså nu er det en meget svær udmelding at forholde sig til, når de siger, at de er kompromissøgende, men så
Hvad er det, I vil have ændret? Det nævnte jeg lige før. Det her med det direkte og indirekte ejerskab, altså hvor stor en effekt det kan have i forhold til dem, der er aktive lige nu. Fordi det er meget rodet, det som er sket lige nu. Tak til Aggressere Remedsen, Jens Frederik Nielsen, Demokraterne, du er markeret. Ja, vi har prøvet at mødes. Vi har taget en hel masse forslag op. Vi har også lavet en ejerskabsgrænse og Royals, hvor man har prøvet at finde nogle kompromisløsninger med hensyn til, hvor meget man skulle kunne være ejer. Også det her spørgsmål omkring direkte indirekte ejerskab, det har vi prøvet at mødes med. Fordi de her private, som der får fjernet deres kvoter, dem skal man også prøve i gode se, fordi også dem, der overgår til EUK, der kan vi høre, at de får for få kvoter, og de føler sig, at de er blevet snydt, og dem siger jeg, at dem er vi nødt til at gøre noget for lige nu. Det vigtigste, det er, at da man lavede loven, så havde man ikke evne eller lyst til at lytte. IA og Siumut, de har ikke haft lyst eller kapacitet til at samarbejde, så det er meget ærgerligt, det der bliver sagt nu, at det kan ikke rigtig være anderledes. Men fordi man har ventet på loven i rigtig mange år, så skal man blive færdig med loven, før valgperioden slutter. Karl Ingemann Brustrup, hvad tænker du? Ja, vi har været modstandere af beslutningen, fordi vi kunne se straks, at så snart den her lov blev indført, så vil de kystnære fiskere blive forledt. Hvordan bliver de forledt? Når vores kvoter, når man ordner det sådan, at man kan sælge kvoter mellem hinanden indbyrdes, så kan de selv få et skib, og så begynde at sælge deres fangst selv. Men hvad så med de store virksomheder og de andre store? Hvad skal de så lave? Fordi når den ene gruppe får skibe, så lægger de jo ikke til kajs. De laver produktionen ombord på deres eget skib. Og det er noget, man kan kalde en katastrofe her for landet. Hvad er det, I vil have ændret i loven? Vi vil undersøge til bunds de ting, der skal forandres, og dem vil vi indgå forhandlinger om at forandre, således at de store trawlere skal have mulighed for at sejle tæt indskærs. Det kan vi slet ikke acceptere, fordi så fortrænger de dem, der fisker indskærs. Tak til Ingemann. Jensen, du har markeret, ja. Det vigtigste i loven, som også er blevet sagt, det er, at det er det grønlandske folk, der ejer de grønlandske ressourcer. Så jeg er glad for, at nogle partierne trækker i land i forhold til nogle af de ting, som de siger, at de kan forstå, at vi skal lave mere forædling her i landet. Det er vi taknemmelige for. De her forskellige ting, der skal ordnes via bekendtgørelsen, det er selvfølgelig noget, der skal laves. Det er rigtigt, at de store trawlere, de kan have dispensation til at sejle ind til indskærsområder. Det har man åbnet op for via bekendtgørelsen, og det er der nogen, der synes, man skal rette op på, og så er man selvfølgelig nødt til at snakke om det. Og så derudover, dem, der er ude på demonstrationer med hensyn til, der har de 3 søjler, som de står på, og det er jollefiskerne, som der er nogle begrænsninger for, og så er der 60 sømilgrænsen. Og så den tredje, det er mindstepriser. Det har blandt andet noget med bekendtgørelse at gøre, men også det her med 60 mil, det er jo noget, der har med loven at gøre. Hvis man kan lave nogle tilretninger, så er der noget, man skal tage op på en etableret. Du snakker om forædling. Hvordan er det skal ske? For eksempel så har fiskerne i rigtig mange år lige nu fået en meget lille pris, en alt for lille pris, synes jeg, og også den måde, som RG har kørt det på, der skal der være noget konkurrence, og de skal ansvarspålægges lidt mere, således at de her priser
der kan man sælge dem på de unødige priser, og så bliver det fragtet ud af landet. Og det er vores lands ressourcer, og når det så bliver ført videre ud af det andet land, så sker der en værdifølelse. Hvad skal vi så gøre? Vi skal ansvarspålægge dem, at der bruger her i landet, at vi skal have mere forædling her i landet, fordi vi giver dem jo også rabat på el til fabrikker og sådan noget, så de har ikke nogen undskyldning for at påsage sig en større ansvar for at løfte med i samfundet. Med hensyn til mindstepriser, altså det er noget, man har givet tilskud til via landskassen. Skal vi tilbage til det? Jeg siger ikke, at landskassen skal give nogle tilskud til det. Det er noget, som foreningerne forhandler mellem sig. Men virksomheden Royal Greenland, det snakker man om særskilt, fordi den har 30 forskellige indhentningssteder, og så kan man se, at der er nogle af dem, fabrikkerne, der kan lukke, hvad ikke se det igen, så vil vi ikke tilbage til de forhold. Og derfor har vi stillet særlige spørgsmål til RG. Pelle Probørn, eller? Ja, det første, som jeg lægger mærke i, det er, at vi alle sammen gerne vil lave nogle tilpasninger til en helt ny lov. Hvis man havde været mere lydhør under lovgivningsprocessen, og måske skal man også erkende, at når man arbejder i høj og hast, så opnår man ikke det bedste resultat. Så vil man måske ikke stå i den situation, som vi står i nu. Hvis løsningerne er så enkle i forhold til det, de siger, altså vi har jo allerede nævnt det inde i salen, også i udvalgene. Hvorfor er det så, man ikke har kunnet nå de løsninger tidligere? Men vi skal ikke kigge på de ting, som vi kan pege på lige nu. Det vi har behov for lige nu, det er, at de næste Inatsisartut, at de næste Naalakkersuisut, der kan de allerede høre, at den her helt nye lov, den er ubrugelig, den skal tilpasses. Så lad os komme i gang med arbejdet. Jeg vil ikke deltage for, at der kommer færre fiskere her i landet. Jeg vil deltage for, at dem, der har fået fjernet deres fiskerilicenser, og også dem, der er gået over til IUK-ordningen, som ikke kan gå tilbage, at der skal man finde den virkelige frihed. De skal kunne fiske her i landet. Lovgivningsarbejde, det kan tage lang tid. Hvor lang tid skal det tage? Det skal gå hurtigt. Hvor lang tid skal det tage? Det, jeg kan love, det er, at hvis vi kan opnå et flertal, så vil vi inden sommer sikre, at man har tilpasset lovgivningen. Pelle Bob, tak. Mutti Borgeved, Inuit Ataqatigiit. Du har været formand for Naalakkersuisut i den netop afsluttede valgperiode. Og nu har du hørt partiernes udmeldinger. Hvad synes du? For det første vil jeg gerne sige, at man skal ikke arbejde i hast. Men så skal vi have nogle ordninger før sommer. Altså det er jo en hasteløsning. Det er ikke hastearbejde, at man tager 20 år at lave en ny fiskerilov. Det vores fiskere har behov for, det er, at de har nogle stabile rammer. De ting, der kan ordnes via bekendtgørelser, for eksempel det her med den 29 års aldersgrænsen, det er noget, man har forsøgt at ordne 4. februar gennem en ny bekendtgørelse. Altså, hvis man har været fiskeriaktør, så har man mulighed for, eller større mulighed for at gå ind i fiskeriet. Hvis den ordning stadig er dårlig, så er der nogle ting, der skal tilpasses endnu. Og for det andet synes jeg, at en fiskerilov, det er noget, som vi alle sammen aldrig vil blive fuldstændig enige om, fordi der er så mange forskellige interesser. Men det vigtigste, det er, at samfundet, vi alle sammen, det er noget, det er os, der ejer ressourcerne, og der har man via lovgivningen sikret, at det er det offentlige, der ejer ressourcerne, og der har man så givet den videre til fiskerne. Er bekendtgørelserne nok? Altså bekendtgørelser, det er noget, der kan tilpasses, og som har udgangspunkt i en lov. Jeg synes med hensyn til at tilpasse bekendtgørelser, så hvis man har gjort noget, som ikke har været efter hensigten, så kan man tilpasse det via bekendtgørelserne. Mutibarup Egede, tak. Jens Frederik Nielsen, Demokraterne, du har markeret. Ja, jeg er glad for, at Siumuts formand siger, at partierne endelig har forstået det her forædlingsspørgsmål. Men der vil jeg gerne lige præcisere over for Erik Jensen, det her med forædling og værdiskabelse. Med hensyn til hellefiskerne og andet, det er der slet ikke grundlag for i lovgivningen, og det har vi råbt op om. Fordi hvis vi skal lave forædling og værdiskabelse, så skal der være rammer i lovgivningen for, at de private har bedre mulighed for at lave udvikling. Og med hensyn til, hvordan skal det så se ud? Ja, det er det, som man siger nu i lovgivningen. Nu har du så endelig forstået, hvor vigtigt det er med forædling og værdiskabelse. Men der vil jeg gerne præcisere, at i den her lov, så står der
så er der ikke noget, der giver bedre rammer for forædling og værdiskabelse. Jeg synes, vi kan se på landingspligten, vi kan se på nogle bedre rammer og også forskning inden for fiskeriet. Lad os kigge på Island. Island poster rigtig mange penge i fiskeriet og fisker rigtig meget på torsk. Hvorfor kigger vi ikke efter dem? Med hensyn til indhandlingspligten, at give muligheder for, at fiskerne kan sælges ude i udlandet, er det ikke forædling i sig selv? Jo, det er det, men nu kan jollefiskere ansøge om at sælge direkte til eksport af fisken. Så bliver udmelding fra Siumut, at man kan sælge ud til udlandet eller eksportere. Men i forhold til kystnær fiskerilov og licensudgivelser, så kræver det, at man skal indhandle fisken inde i landet. Så vi skal den nye ramme, så skulle Royal Greenland være en lederne, som koalition var så glad for, at det står forrest med hensyn til at skabe muligheder for at sælge eksport for fiskerne. Tak. Erik Jensen, du blev nævnt flere gange. Ja, i fiskeriloven så er der pligt om at tilbagekalde overskud. Så på den måde kan man sikre i forhold til dem, der har opkøbt, det skal man gå væk fra og tage selv ejerskabet. Og gennem fiskeriloven så ved at gøre ejerskabet større, som kaldes, så hvis det får eksporttilladelse, så får man mulighed for at forædle i Grønland. Det er det, der var centralt i fiskeriloven. Så skal der tilbagegivelse efter 10 år. Det er en positiv ting. Og det er jo rigtigt nok, at Royal Greenland skal ikke bare være et kært barn. Og det skal vi klart melde fra Siumut, at der bliver sat nogle stærkere krav til Royal Greenland. Og ja, Royal Greenland skal være ledende til at give de bedste rammer for det. Det kan vi godt være enige i. Men i grundlaget i fiskeriloven, så er det, at man giver nogle krav inden for rejefiskeriet. Hvordan kan fiskeren konkurrere mod de store selskaber? For eksempel Sandgren og Enoksen og Eriksen og andre, som har fiskere i kystnært, så opkøber det i selskaberne gennem aktier, og for at danne et bedre pris for fisken. Og det er, når man har overskud i driften, så kan det overtage og have nogle direkte med udlandet og eksportere og få det bedste frimer. Også på den måde kan det løfte i alle regioner og give bedste muligheder. Så det er det grønlandske, som får mulighederne. Så tusind tak for. Erik Broberg, værsgo. Hvis vi kigger på følelserne først, for eksempel en grønlænder skal jo selvfølgelig have mulighed for at fiske, uanset alder. Det skal vi alle sammen sikre. For det andet, det er fejltagelsen tilbage i 90'erne. Der var rejer. Nu er vi 2025. Nu er der kun, dengang var der 25 rejefartøjer, nu er der kun 19 eller 14. Så der skal være nogle klare udmeldinger. Vi skal gå fra 3 sømil til 12 sømil i rejefiskeriet. Og vi skal sikre igennem opdatering af fiskerilovgivningen. Vi skal sikre, at det er centralt for fiskeren og arbejderen i fiskerifabrikken. Karl Ingemann, vi har i vores by i gang med 55 folk til at opbygge en fabrik. Der har været nogle gennem 50 år, så har prisen for laks ikke og torsk ikke rykket sig. Det har man slet ikke fokuseret på, så derfor har vi besluttet, at vi alle sammen skal fiskerne bygge et fabrik. Så du stiller dig op, så du kan bane vejen for dig selv, eller hvad? Nej. Jamen, der har været så stor fiskeri, at selvom man ændrede på fabrikken, så kan man filetere fisken sig selv, og på den måde kunne man forhøje priserne. Det var meget klart, det har man så ikke gjort.
Karl Ingemann Røsler, tak. Jeg kan fornemme, at I er tændt i debatten, men vi skal desværre gå videre, så går jeg over til det næste emne. En masse løfter, men løfterne koster også penge. Renovering af for eksempel folkeskolen, og at hvis der skulle være læge i alle bosteder, erhvervsudvikling, og måske arbejde under 40 timer om ugen, og en hel masse løfter. Hvis det skal blive realiseret, så kommer det til også koste mange penge. Bare som et eksempel. Da man besluttede, at man skulle bygge det nye lufthavne, så laver man afgifter på hverdagsvarer. Så indirekte så er det befolkningen, der betaler. Alle disse løfter, hvis det skulle blive realiseret, hvordan skal det så finansieres? Hvordan er det, at vi skal skabe nye indtægter i Grønland? Hvis vi ikke udvinder uran eller olie, hvis vi skal bore olieboringer ned i havet, hvis det ikke for dem, hvordan så? Jens Erik, du har markeret 2 muligheder. For det første, vi skal nedjustere på afgifter, eller nedsætte udgifter. Det er den store administration, der er i det offentlige. Så vi har alle sammen nogle ting, som vi alle sammen skal løfte. Det er især forældre i forhold til den store udfordring med anbringelse af børn, som skaber store udfordringer i samfundet. Det ene er det første ting, vi skal kigge på. Det har vi også drøftet gennem flere valgperioder og nedsættelse af udgifter i administrationen. Er du klar til at lave fyringer i det offentlige? Jeg siger ikke, at der skal være nogle fyringer. Man skal måske være lidt mere fleksibel i forhold til, nu har man nu bruger man oversættelse af AI med kunstig intelligens. Ja, så skal der være fyringer, men i forhold til oversættelsessystemer, også med nye maskinerier og digitaliseringer og store driftfordele og mere fleksible arbejde. Men for det vigtigste, så en af de største opgaver, det er, at hvordan kan vi have større omsætning i Grønland. Så derfor, at værdiskabelse og udnyttelse og større udnyttelse af ressourcer. Vand, for eksempel i Grønland, er det en af de største, som ikke bliver brugt, som ikke bliver anvendt som handelsvarer. Så hvis lovgivningen er ikke i orden, så lad os kigge på den, og på den måde skal vi så vi har nogle store ressourcer, som vi ikke udnytter. For eksempel vandkraftværker. Og det kommer jeg tilbage til. Det kan vi gå tilbage til. Og det Ja, hvis man siger, at man vil have mindre administration, men ikke vil skære ned i antallet af offentlige medarbejdere, det hænger ikke rigtig sammen. Der synes vi at vi har nogle kontorer, for at sige det lige ud, som er tilpasset til lande med meget store befolkninger. Altså, vi kører med administration så i centrum. Hvis man kigger på administrationen i forskellige steder, altså på Færøerne har de nærmest det samme befolkningsantal, men hvis man kigger på kommunerne, så er det altså måske færre end 100 personer, der arbejder inden for administrationen. Altså, hvis man kigger på den store arbejdsmangel, som vi har,
Altså, hvad er det for noget af administrationen, du vil gøre noget ved? Hvis man ser samlet på det. Hvis man ser samlet på det hele, hvorfor er det så, at vi skal have en central administration, som har behov for hundredvis af ansatte, og så er det ikke kun departementer, men styrelser, man har ved siden af. Altså, det er en kæmpe administration eller organisation, der taler om. Kommunerne har selv flere tusind medarbejdere. Altså, hvis vi kigger på alle de her forhold, vi har en så stor og vanskelig administration, at vores arbejde bliver meget, meget svært. Vi har rigtig mange døre, som man skal igennem. Akademisen, hvad er det for en del af administrationen, du vil fjerne? Samlet set skal det selvfølgelig ikke gå ud over sundhedsvæsenet, fordi det er ikke noget, der har noget direkte med administration at gøre. Men I er klar til at fyre folk, eller hvad? Det private arbejdsmarked har behov for hænder, så vi vil gerne gå med til, at man ikke skal have så stor administration. Og så er vi også nødt til at se på det, man kalder outsourcing. Altså i stedet for, at det er naalakkersuisut, der håndterer en specifikke sagsområde, hvordan kan man så lægge det ud i virksomhederne? Så kan man have en mere dynamisk omsætning, så hvor omsætningen kan tilfalde borgerne og ikke bare være inde i det samme system. Ja, det er en rigtig god debat, og det har vi også snakket om nede i salen. Lige nu har vi behov for selvstændige. De selvstændige mangler hænder. Det første, man skal kigge på, det er lovgivningen. Og der skal man gå ud fra vores land og vores forudsætninger, og ikke omvendt. Men når man ser på de sociale fag, så mangler vi hænder. Dem vi har nok af, det er ledere, som skaber andre lederposter. Så er du klar til at fyre folk? Man kan ikke komme udenom, at vi er nødt til at have mere fleksibilitet og ændre den måde, som vi tænker på. Altså nu står vi jo i den situation, at når det offentlige skaber arbejdspladser, måske i en kommune, så er det indtægter? Nej, det er udgifter til offentlige ansatte, det hele. Vi har ikke råd til at have mange offentlige ansatte. Også det her med at flytte jobs fra sted til sted, hvor man siger, hvad er det for et departement, der har for meget administration? Det er måske ikke kun i departementerne, det offentlige, kommunerne hører også under det offentlige. Du har også sagt før, vi kan hverken gå efter råstoffer eller olie. Altså hvorfor har vi så et råstofdirektorat? Men hvis du kigger på departementet for fiskeri, altså det, der skaber mest omsætning her i landet, og som måske har mest mangel på arbejdskraft, står vi så ikke bare i en værre situation. Jo, men så er vi nødt til at tænke på, hvordan kan vi skabe mere omsætning, og der kan jeg være meget enig med de andre. Men dem, der arbejder på det modsatte, altså dem, der arbejder med obligatorisk pension, hvor pensionen går ud til udlandet, det kan vi ikke acceptere. Jeg vil også gerne have svar på det her fra jer alle sammen. Hvor skal vi hente nye indtægter fra? Carl Ingemann Rutlev. Vi synes, at vores land på alle områder er rig på ressourcer. Men sådan som det kører nu inden for rigsfællesskabet, så skal aktiverne ud først, før de anses som aktiver. Det er vi nødt til at vende op på. Hvordan skal man så arbejde med det? Vi snakker om, vi mangler arbejdskraft. Ja, men det første, vi skal gøre, det er her i landet, at flere penge skal tilfalde os her i landet. Uanset om vi mangler arbejdskraft, så skal vi arbejde efter, at der er flere penge her i landet. Og der ligger den i, at når vi opnår statsdannelse, så vil der blive åbnet op for en hel masse ting. Vi kommer ikke flere mangel, og så bliver det først noget, der bliver sendt ud af landet, når det har været til gavn for landet. Carl Ingemann Rutlev, tak. Jens Frederik Nielsen, Demokraterne, hvad synes du? Ja, selvfølgelig skal vi udvikle rammerne. Vi snakker om forædling af fiskeriressourcer, det skal forbedres, og så er der også turismeområdet, der er det også vigtigt, at vi laver udvikling, og der skal der være gode rammer, både med hensyn til skatterne og så mulighed for at rejse.
fordi vi er nødt til at skabe flere arbejdspladser, og selvfølgelig er råstofområdet også en mulighed, og lige nu skal det være et attraktivt sted at investere i. Hvilke råstofområder tænker du på? Jo, råstofområdet kører sådan, at man laver efterforskning, og så hvis der er nogle gode forekomster, så kan man ansøge og få en udvindningstilladelse, altså udnyttelsestilladelse. Der er 6, der har en udnyttelsestilladelse lige nu. Og man har sagt, at der er flere, der kommer, og dem skal vi altså være åbne overfor. Og så synes jeg, det er meget vigtigt, det der bliver snakket om. Det er, at vi har behov for alle. Det er rigtigt, at vi mangler medarbejdere, men så mangler det heller ikke, at man laver lovgivningen, som giver rammerne mulighed for, at folk bare kan blive hjemme og ikke lave noget. Det er sådan noget, som vi er nødt til at ændre på. Dem, der stempler ind i socialen, dem er der for mange af, fordi det bedre kan betale sig at blive hjemme. Der skal være krav og pligt til, at man bidrager til samfundet, fordi vi har behov for alle her i samfundet. Du nævner dem, der bare er hjemme. Kan det ikke være dem, der har været udsat for en masse sociale overgreb, som ikke kan arbejde nu? Hvordan skal man så hjælpe dem? Dem, der er registreret som arbejdsdygtige, men uden for arbejde, dem er der rigtig mange af. Selvfølgelig, dem, der er blevet registreret som nogen, der skal have hjælp, der skal vi også være bedre til at drage omsorg for dem og hjælpe dem, således at de også kan bidrage på en eller anden måde, ikke mindst over for sig selv, og at de kan udvikle på sig selv. Jens Frederik Nielsen, Demokraterne, mod til eget invitaritet. Du har markeret for længst. Ja, det vigtigste først. Vi skal skabe flere indtægter her i landet, så vi skal have nye indtægtskilder, eller også skal vi kigge på de eksisterende indtægtskilder, for eksempel turisme og råstoffer, som skal give endnu flere indtægter. Vi kan ikke... Fiskeriet, det kommer til at være centralt for vores økonomi i mange år frem, og det skal vi være dygtige til og endnu dygtigere til at leve af. Men hvad så med råstoffer? Ja, råstoffer skal vi også lave udvikling på. Der er mange, der gerne vil investere udefra, men for eksempel her i landet, så er der flere, der gerne vil have mere udvikling på smykkestensområdet. Men på turismeområdet, så beskytter vi nu de hjemmehørende på en lidt bedre måde. Vi skal ikke stå tilbage for at kræve mere, for at de skal være hjemmehørende, og så den tredje eller den fjerde, det skal være, at lovgivningen, der er modstridende, det skal vi kigge på. Hvilke lov er det? For eksempel, hvis man vil lave innovation, så er der en hel masse små forhindringer. Og det hører vi blandt andet fra dem, der gerne vil lave innovation. Det snakkede man jo også under sidste valgkamp. Hvordan er det så? Hvad vil I så gøre anderledes nu? Man er lige ved at lægge nogle nye rammer for dem, der har innovation. Og der er også nogle andre tiltag på vej, hvor man vil prøve at tydeliggøre, hvilke forhindringer der kan være. Det er gode værktøjer, og derfor vil jeg gerne lige sige, at med hensyn til et mindsket administration, der er jeg enig i, at det skal vi prøve at opnå, men så skal vi også først kigge indad, også til at lave lovgivning. Vores arbejde i lovgivning, der er det op til 40%, som går ud på at lave redegørelser og strategier. Der er en hel masse redegørelser. Hvad sker der med dem? Så vi er altså nødt til at gribe i egen barm først. Fordi det er nogle steder, hvor departementerne bruger rigtig mange penge på at få hjælp udefra. Jeg synes, hvis vi skal have mindre administration, så skal vi indgå aftaler over en flereårig rækkefølge. Du nævnte at kigge indad, så vil jeg gerne spørge jer. Når I spørger gennem paragraf 37 spørgsmål, så er der nogle gange svar, som man kan google sig frem til. Når I sidder i Inatsisartut, er I så ikke med en del af den store administration, når I spørger så mange paragraf 37 spørgsmål? Aqaluk, ja, det er derfor, at vi forsøger at have så færrest som muligt paragraf 37 spørgsmål. Fordi jeg undersøger selv og bruger en hel masse tid. Daværende formand sagde, at der laves en masse undersøgelser. Jamen lad os kigge på, hvor mange forslag vi har udarbejdet. Og alle koalitionen forslag omhandler også om, at man er nærmest alene omkring undersøgelser. Så man bliver nødt til
kigge på sig selv, og jeg tror, at man skal lade være med at kigge på partifarverne, når man afviser forslag. Så jeg tror, at vi kan nå mere ved en bedre samarbejde og kigge på tværs af og overkomme partifarverne. Lige et spørgsmål omkring et overbebyrdelse eller den store administration til at besvare paragraf 37 spørgsmål. Så derefter kan vi komme tilbage til økonomien. Erik Jensen, du har markeret. Ja. Jamen, det er en rettighed, som folkevalgte har. Der skal være en mulighed. Men i forhold til formandsdepartementet, det skal vi ikke komme uden om. Der står jo klart, at hvor mange der er en krav til hvor meget man kan spørge, eller hvor mange opgaver der kan gives. Men der skal vi synes også, at det er på tide, at vi skal kigge på Inatsisartut-loven og den måde med fremgangsmåden, så det er noget, vi skal alle sammen kigge på fremgangsmåden. Også denne system, som vi benytter os, det er også noget, som er kopieret fra det danske system, desværre, som vi til stadighed benytter, så vi bliver nødt til at danne nogle nye fremgangsmåder, som er ud fra os selv, og realisere den frem for at tale om den. Pelle Broberg, eller hvad? Jeg skal måske præcisere, at der kan være nogle forskellige spørgsmål, men du har ret i, at der kommer det her spørgsmål, som er lidt bully-agtigt mobningsspørgsmål. Vi ved godt, hvor naalakkersuisuts politik, men det er meget uklart. Hvis vi kigger på svarene i forhold til paragraf 37 spørgsmål, nogle gange så svarer formanden for naalakkersuisut, at paragrafspørgsmålsstilleren skal rette direkte til Air Greenland. Nogle gange så skal man måske kigge på dem, der ikke er så gode til Google. Så er du så enig med Erik Jensen? Nej. Det jeg prøvede at sige, at vi har ellers prøvet at bringe det op med hensyn til alt den oversætteri og tolkning, der er. Og fordi når det skal først oversættes, så tager det også tid. Så derfor har vi ønsket, at det hele skal foregå grønlandsk, så man undgår, at den er oversættet, fordi det er tid til, at vi tænker nyt. Jens Frederik, vi fra Demokraterne, det vil gerne vil uden tvivl sige, at vi har stillet de fleste paragraf 37 spørgsmål. Hvis vi kigger på vores fremgangsmåde, hvis du ville gerne fremsætte et lovforslag i Inatsisartut, så kræver det, at man har det rette informationer, og det er det, som departementet kan give til os, og det skyldes af flere ting. Det er jo rigtigt nok, at det fleste bliver præsenteret som et undersøgelse eller rapport. Det er også noget, som ikke kan opnås i forhandlinger, og det er det. Hvis det skal gå igennem som et lovforslag, så skal det godkendes af flertal. Vi bliver nødt til at kigge på fremgangsmåden. Vi har råbt op i Inatsisartut de sidste 3 år, at vi bør ændre på Inatsisartut fremgangsmåden og ændre på efterårs- og forårssystemet. Vi skal have et helt års Inatsisartut, og det skaber nogle ufleksibilitet der. Tak. Karl Engelmann, vil du gerne besvare. Hvis jeg også nu skal spørge gennem paragraf 37 muligheden, så vil jeg gerne spørge om, hvorfor er det, man fjerner fiskerne, men den har man fjernet.
Men hvordan kan man have en gældende lov, som ikke gælder? Hvordan kan vi danne nogle nye indkomst? Men i forhold til, jeg tager lige paragraf 37 først. Ja, det skaber en stor administration. Da jeg sagde, at vi skal kigge ind af, det er heller ikke kun administration. Vi skal også kigge på os selv. Det er en løsningsforslag kunne være, at frem for at lave en undersøgelse eller en rapport, så kan vi have nogle aftaler, som kan gælde hen over nogle koalitioner eller valgperioder, som vi også har gjort. Så kan der være nogle partier, som gerne vil vide omkring nogle områder. Så kan man måske have en mere fleksibel for at få fat i nogle informationer, uden om at frem for at lave en hel rapport. Det er en meget gammel system, vi har, men vi skal udvikle os. Nye indtægter. Hvordan skal vi oprette dem? Vi skal kigge på selvstyreloven, som vi kalder selvstyreloven 2.0. En af de områder, vi skal kigge på, det er råstofaftalen, som ikke er passende til nu til dags. Og selvfølgelig er der ikke nogen indtægter. Så frem den ligger 75 millioner. Så er der jo ikke en reel indtægt. Så desværre var der ikke en succes med forhandlingerne dengang. Selvom det gør ondt at sige det, som der har underskrevet, men den her del med hensyn til aftale med staten, det har jo ikke været den bedste produkt eller resultat. Vi bliver nødt til at sige, at vi bliver nødt til at have et større lavkage. Men du må gerne rette mig, hvis jeg tager. Der er kun én mine, der er i drift. Det er derfor, jeg siger, at vi ikke har fokus nok inden for råstoffer. Vi kan også se, at hvis vi havde lavet en ordentlig lovgivning inden for det, så og gav muligheder for at en investering på lang sigt, så på grund af disse ting forhindringer, så er det ikke mulighed for at danne nye indtægter. Erik Jensen, Siumut, der har markeret. Som jeg sagde til at starte med, så har Grønland nogle rigdom og ressourcer, og det bliver nødt til at udnytte. Jeg håber ikke, at der kommer ind på fiskeriet. Det er ikke kun dem jo. Bare for et eksempel vand og vandkraftværker, som skaber en vedvarende energi, der så siger, og er været hans forslag, det er også nogle vigtige værktøjer, som vi kan benytte os af. Og vandpotentialet, dem skal vi udnytte mere af. Hvorfor er det, at vi ikke kan starte op med vand? Jamen, den bliver nævnt hvert valgperiode. Hvorfor har man ikke igangsat det? Det skyldes allermest transportudgifterne. Så hvis jeg husker det, så er det en udfordring med prisen for kubikmeter, og i forhold til produktionen af såkaldte produktionsomkostninger, som er alt for høje. Det er en af de ting, så vi bliver nødt til at bane nogle nye veje og innovation, så vi bør være bedre af. Så grundlæggende fra Siumut indenfor, så skal vi have nogle vedvarende erhverv og vedvarende energiområder, vedvarende kraftværk, og det skal vi bane vejen frem. Og meget kort til sidst, så skal jeg nævne, at i forhold til fiskeri, som du ellers var ikke så glad for, men det er unge, selvom det er over 29 år, uanset om det ligger administrativt eller gennem bekendtgørelser, så skal vi løse. Jamen dem, der gerne har gummistøvler på og tage ud og til fiske, det er en af de ting, vi skal kigge på. Pelle Broberg eller Ram. For det første, så skal jeg nævne, at selvom det er en klage i dag, selvstyreloven er
besluttet ved at være afstemning af nogle af befolkningen. Det står i en paragraf, som giver mulighed. Nye indtægter. Vi har brug for flere milliarder for at gøre os selvstændige. Vi har nogle områder, som danskerne driver med hensyn til store udgifter med at holde en hel masse kontrol og tilsyn. Og det vil det gerne. Det er danskerne ikke interesseret at betale i, men det er amerikanerne interesseret i. Tænker du, at det andre skal betale dem? Jamen det er... Ja, det var dengang i 16, at det sagde, at der skal være tilsyn og bevågenhed, som andre gerne vil betale til. Det er meget vigtigt at understrege, at det er andre, der vil gerne vil betale det. Hvis vi kigger på det lang tid, så skal vi tænke på, hvordan vi kan overtage området. Men i forhold til det, vi tænker på råstoffer, men udfordringen her er en stor udfordring. Det er for vanskeligt i dag at opstarte i Grønland. Så derfor skal vi i udgangspunktet, så betyder det også, at det er hjemmehørende, der skal have mulighed for at gøre det attraktivt i samarbejde med dem, der gerne vil starte op udefra som investor. Det vil gerne kigge på, når vi kommer ind. Jens Frederik Nielsen, demokrat. For det første, så synes jeg, at vi skal have en styrkelse inden for erhverv, samarbejde og handel med andre lande. Den skal styrkes, og det er en investering, vi skal foretage. For eksempel, vi skal have flere i udenrigsdepartementet. For eksempel medlemskab i WHO2. Og vi skal kigge på andre samarbejdsmuligheder med andre lande og USA. Det vigtigste er, at hvad er det for nogle ressourcer, som omverdenen har behov for? Vi har jo nogle sjældne jordarter, og nær Nanoq, så er der muligheder, som er på vej, som jeg kunne forstå, det er en positiv ting, hvis en vedvarende energi, og det har noget, omverdenen har behov for, og der skal være nogle gode rammer for det, og en ting, som vi kan undvære, vi ikke kan undvære, det skal vi fokusere på centralt, at vi skal have nogle rammer, som er stabile, som er robuste. Hvis vi ikke har stabile rammer, hvordan skal vi sikre disse store investorer på milliarder? Men der er nogle råstoffer, som har uran, eller sjældne jordarter, som har uran. Men den er besvaret med hensyn til uran, og vi har en lovgivning på uran, som skal respekteres. Det er ikke alle jordarter, som indeholder uran. For eksempel som den potentiale nær Nanoq, som ikke er i farezonen. Vi vil selvfølgelig respektere den her 100 ppm. Det er ikke fordi, vi skal stoppe med at dreje tandhjulet, men en anden ting, som jeg gerne vil, det er forskning og uddannelse, som er centralt her. Vi skal have større omsætning inden for uddannelse og forskning. Karl Ingemann Rutlop. Fra Rutlops side, så tænker vi, at ja, selvfølgelig skal vi have nogle indtægter. En del af tiden, en gang så var der en af mine medgrønlændere, som glad kom hen til mig og sagde, at jeg skal nok hente madvareområdet til os, eller fødevareområdet til os. Men da jeg ikke hørte noget fra ham, så spurgte jeg ham næste gang, jeg så ham, kunne du ikke få det der fødevareområde her til landet? Nej, det var de alt for glade for. Hvad så? Jo, når vi opnår sagsdannelse, så bliver det vores ressourcer og vores fisk, som vi kommer til at tjene på. Og der var en lille geolog, som sagde, at han havde været ude og se på Dundas Titanium. Det her fødevaretilsynet, er det ikke bare en udgift? Nej. Færøerne, de har overtaget deres fødevaredirektorat siden for meget længe siden. Så derfor på alle områder, på torskeområdet og andre fiskearter, så sender de alt ud. Vi var derhenne lige før jul, hvor der var nogen, der aflastede. Og de aflastede ligesom
vi gør i kasser, hvor de fik 40 kroner per kilo, fordi det skulle sendes ud med det samme. Og det er det forædling. Og der er forskellen jo fra 6 kroner til 40 kroner. Ja, det vi snakker om hele tiden med hensyn til besked forædling, det snakker vi om endnu. Men nu skal vi over til noget helt andet. Demokrati lider. Lad os bare tage KNR som eksempel. Vi mangler journalister. Og så vidt sågar, at journalisterne på KNR er så trætte, at de laver ulovlig arbejdsnedlæggelse. Og der mangler så mange journalister, at vi ikke kan lave dybdeborende journalistik. Det har vi heller ikke råd til. DR kan bruge rigtig meget tid og rigtig mange penge på at undersøge forhold i Grønland og lave deres egen historier. Vi kan ikke lave undersøgelser om vores eget land. Vi har ikke mandskab til det, og vi har ikke råd til det. Helt grundlæggende, så kan folkevalgte og kandidater snakke så meget de vil. De kan nævne så mange tal de vil. De kan skævvride tingene så meget de vil. Men som journalistiske medier, så kan vi ikke undersøge om de ting, der bliver sagt, er rigtige. Vi kan ikke faktatjekke tilstrækkeligt. Demokratiet lider på grund af det. Vil I gerne styrke demokratiet? Og hvordan vil I så styrke demokratiet? Erik Jensen, du er markeret? Ja, jeg håber, at lytterne lyttede med i dag, da jeg snakkede om det i radioen. Vores vigtigste vagthund, det er Gadat Radio KNR, som nu er væltet omkuld. Den ligger og har det dårligt. Så jeg kan godt forstå, at de her medarbejdere, som arbejder i døgndrift, og som er samfundets vogtere, demokratiets vogtere, vi kan ikke acceptere, at forholdene er sådan, så jeg tror, at efter valget, så er vi nødt til at sætte os sammen, alle partier, og så snakke om vores vigtigste vogtere, og det er KNR, som vi er nødt til at styrke. Vi er nødt til at få dem op på benene igen. Hvis vi ikke gør det, så bliver det fake news, der kører på de sociale medier, hvor de kan lave rigtig meget manipulering, som vi ser, at det gør i dag. Det vil vi ikke længere kunne gøre noget ved. Så jeg tror, at vi har et stort arbejde foran os som samfund, og det er, at KNR's nyhedsafdeling, dem er vi nødt til at gøre noget for. Det tror jeg, vi alle sammen er nødt til at sætte os sammen og for at gøre noget ved. Og det er meget anstrengende og bydende nødvendigt, at vi gør det. Det synes vi, i hvert fald fra Siumut, og det er noget af det første, man er nødt til at gøre noget ved. Mutiborg Egeden Inuit Ataqatigiit, du har også markeret. Det, som vi skal gøre noget ved, det er medierne, KNR, men også andre, der gerne vil lave journalistik her i Grønland. De skal have nogle klare rammer, og det er der enighed på tværs af partierne om. Altså, der skal føres tilsyn med os politikere i forhold til, hvordan de arbejder, men også som eksempel, også om de ting, der bliver udbredt, det vi udbreder på medierne, om det er rigtigt, det vi udbreder. Altså, hvordan skal man sikre rammerne? Altså, også det her med midler, hvordan skal vi finde de her midler, som vi gerne vil finansiere alting med? Men der er også rigtig mange andre store ting, som vi skal forholde os til, og der er også meget stor og stigende interesse fra udlandet her, og der vi bliver presset fra nogle af meget magtfulde personer. Hvad gør de for at lave den pression mod os? Det er man også nødt til at kunne se i samfundet. Så den første opgave, det er for KNR, eftersom det kører som en public service station, så er det, at de skal have bedre vilkår. For eksempel bygninger. Altså lige nu har KNR et midlertidigt hjem, som er en slags lagerhal. Det må man bare sige lige ud. De har nødt til at have nogle bedre faciliteter, så de kan arbejde på en god måde med nyhederne. Vi er også nødt til at sætte flere midler af til, at man kan lave bedre nyheder.
og man snakker blandt andet om, at vi afsætter for mange midler til, men jeg synes ikke, at man kan sige, at man kan afsætte for mange penge til demokratiet. Ja, vi snakker måske om, at der bliver brugt for mange penge på det, men så er der også, hvis man ser på overenskomsterne for KNR, så tror jeg ikke, der kommer til at ske særlig mange ændringer i KNR, uanset om vi sætter flere penge af til journalisterne. Med hensyn til journalisme, så ved jeg ikke, hvor meget stor en direkte virkning den kommer til at have. Fordi dem, der har en journalistuddannelse, når de er i andre jobs, så får de flere indtægter. Og derfor kan man stille spørgsmålstegn ved, om man overhovedet skal tage et job her i KNR. Og så foreningerne, ja, så vidt jeg husker, så var det i 2022, hvor jeg selv har stillet forslag til foreningens møde, så i forbindelse med beskyttelse af demokratiet. Altså, der skal vi jo se journalisme som noget af det vigtigste som samfundets vogtere. Og i forhold til, så har jeg stillet forslag om, hvordan man kunne gøre det bedre. Det er ærgerligt, men ikke endnu rigtig har vist, hvordan det er gået med det, fordi der er så meget manglende sammenhold, viser det. Fordi vores journalister, vores vogtere, altså fake news er noget af det stærkeste, og vi ved godt, hvordan det hele bliver malet op fra dem, som er uenige med os. Og det burde være dem, der beskytter os altså fra medierne. Men det handler ikke kun om lønoverenskomster. Det handler også om andre vilkår. Jeg er nødt til at se samlet på det. I forhold til, hvordan man afsætter midler til det, og så også de vilkår, som journalisterne her, altså der er vi nødt til at høre foreningens mening ad. Det er først fra foreningerne, altså hvis vi kunne sætte dem som bagland. Det er ærgerligt, at vi placerer os så højt politisk og ikke kan sige, at vi skal nok ordne det hele for jer. Det er for billigt at sige det, fordi det er foreningen, som skal være ansigt for journalisterne, og det er dem, hvis udmeldinger vi skal rette os efter. Jens Frederik Nielsen, Demokraterne. Selvfølgelig er det vigtigt, at vi gør noget nu. Og det er også noget, der har været gældende i lang tid, og vi kan også se, at der sker en hel masse udskiftning af toppostninger i KNR, og vi ved godt, at der er behov for, at man gør noget. Jeg er enig i, at vi er nødt til at se på rammerne. Og også lønvilkårene, men ikke kun vilkårene, fordi vi ved godt, at det blandt andet er på grund af lønvilkårene, at journalisterne finder andre jobs uden for KNR. Men hvis vi har det samlede overblik, altså hvordan er det, vi kan fastholde jobs her, altså, så det bliver mere attraktivt at arbejde her i KNR's bygninger. Og så tror jeg også, at vi er nødt til at sikre, at vi har nogle løbende uddannelser. Vil I sætte penge af til det? Vi vil gerne undersøge, hvad er det, vi er nødt til at gøre. Altså lige nu kan jeg ikke love, at vi kommer til at punge ud. Men det, jeg gerne vil sige, det er, at det er så vigtigt i forhold til magtens deling, at vi kalder pressen, medierne for den fjerde magt. Og derfor er vi nødt til at finde nogle ordentlige overenskomstvilkår, fordi der skal være gode vilkår for medarbejderne. Fordi det er ikke kun journalisterne, men vi skal også kigge på teknikerne og de andre, der arbejder på KNR, fordi der er rigtig mange dygtige medarbejdere, som har arbejdet der i lange år, hvor vi er nødt til at snakke om, hvordan vi kan lave nogle fastholdelsespolitikker for dem. Pelle Broberg, eller for det første skal vi måske lige sige, og det var der også belæg for at sige i morges, altså hvor vigtigt det er, at medierne behandler alle ens. Det er ikke det handler om nu. Ja, men det er vi altså nødt til at nævne. Hvis vi kigger lidt bagud i forhold til KNR, så har der været udelukkende grønlandsksprogede medarbejdere, men nu har man så tilpasset sig og begyndt at lave dobbeltsproget indhold, og så nu går det ikke længere ud fra os. For eksempel, vi hører ikke længere fra de forskellige steder rundt omkring på kysten. Det har vi jo ikke råd til. Ja, det er det, jeg prøver at komme ind til. Hvis vi kan arbejde ud fra vores egne forhold først, hvis vi skal høre stemmerne fra de forskellige regioner her i landet, så er det også vigtigt, at vi kører efter grønlandske forhold. Det skal ikke længere være tabu at sige, at vi skal have 70% grønlandske medarbejdere. Man kan slet ikke komme udenom, at hvis man skal snakke om, at det skal være rigtigt, så skal man gå efter dem, der siger det ene og det andet. Altså, enten man er i koalition eller i regeringen eller i oppositionen, så er det dem, der skal prøve at undersøge, om det, vi siger, er rigtigt. Tak til Pelle Broberg. Og her, når man tænker på servicekontrakterne, så er der altså antal minutter på, hvor mange
antal timer og minutter på, hvor meget KNR skal give til samfundet. Og der taler man ikke om kvaliteten af det, der skal leveres. Jensen Siumut, hvad mener du om det? Ja, servicekontrakterne, det er også en af de ting, som man helt sikkert skal se mere på. Jeg glemte at sige lige før, at problemerne skal løses i den kommende valgperiode. Man skal selvfølgelig se på at løse problemerne, men det, som vi har sagt fra Siumuts side, og som vi også har sagt fra siden i fjor, det er, at man er nødt til at lave et medieforlig. Og det vil også danne grund for, hvordan vi kan poste midler i området, og hvordan journalismeuddannelserne kan udvikles på sigt. Og det er noget, som vi i fællesskab er nødt til at arbejde om, således at vi kan lave det her medieforlig, som bliver et bredt forlig. Det er det, som vi har sagt fra Siumuts side. Det vil jeg gerne henvise til, og jeg håber, at i den her netop afsluttede valgperiode, og efter valget, at man arbejder på det her som noget hurtigst muligt sammen med foreningerne og journalisterne, hvor vi går ud fra det grønlandske sprog i den videre udvikling. Ja, der er kæmpe interesse fra USA's side. Vi kan ikke tage til Alaska for at snakke med vores stammefrænder der. Hvad tænker I om det? Altså, hvordan er det? Vi kan ikke spørge dem, hvordan er det at være i USA. Vi kan heller ikke tage op til Nordgrønland og for at undersøge, hvordan det er at leve deroppe. Ja, vi kommer ud til Tasiilaq på østkysten en sjælden gang. Så det er altså realiteterne. KNR har ikke midler til det. Mutiborg, hvad synes du om det? Ja, det var det, der lavede til grund for det, som jeg sagde lige før. Altså, vi er nødt til at være åbne for at poste flere midler i det her. Og der må det være på tværs af regeringen og foreningerne, som det skal foregå. Og andre medier, som for eksempel KNR, det er dem, der samler, eller giver en følelse af fællesskab i det her meget vidtstrakte land, som vi lever i. Så jeg synes, at vi ikke skal være splittet omkring det her, men prøve at søge det, vi har til fælles. Erik Jensen og så Pelle Broberg for det. Først Erik, ja, meget kort. Befolkningen savner udsendelser fra det enkelte bosteder, og på grund af den begrænsede økonomi, så er alt det, der bliver lavet, det bliver lavet i Nuuk. Dengang var der en hel masse journalister rundt omkring i forskellige regioner, hvor der var udstationeringer og repræsentanter, og det er en af ting, som vi bør kigge på, for eksempel Rana Radio og Sydgrønland, og med den udviklende infrastruktur, så kan man kigge på det, og måske have vide mere om, hvad der foregår i Qaanaaq og Tasiilaq i Nuuk. Det er en af ting, som vi skal kigge på. Tak, Pelle Broberg. Værsgo, meget kort. Jeg er meget glad for, at der vil være en kompromis, at man får informationer til Nuuk, og ikke alene fra Nuuk. Så man kan ikke komme uden om, at man også får nogle lokale informationer. Jamen, vi står klar til at give ekstra midler og tilskud, og vi skal nok høre nogle andre meninger, så jeg glæder os til den næstkommende valgperiode. Jens Frederik Nielsen, Demokraterne, meget, meget kort. Ja, for det første, den her servicekontrakt, det bør vi kigge på. Ud fra pligterne, så viser det sig igen og igen, at der er behov for det. Men jeg vil gerne gentage, at vi skal sikre, at der er tilstrækkelige journalister, og det er en langsigtet løsning, vi skal have. Og det skal være en tilfredsstillende kvalitet, og det er noget, vi skal stå sammen om. Ja, det kommer til at koste noget i tilskud, men det er for at beskytte demokratiet. Jens Frederik Nielsen, tak. Akkurat med sen sidste gang. Hvis vi alene kigger på det, jeg har prøvet i 9. klasse KNR Avanna, så fandt jeg ud af, at det var ikke noget for mig. Men heldigvis var jeg meget glad for. Hvad var det, du fandt ud af med hensyn til journalistikarbejde? Jeg fandt ud af, hvordan man lavede udsendelser. Dengang lavede man i det lokale, der var KNR Avanna dengang. Den
skulle vi se, hvor bedre det var bedre produkter dengang med det lokale, helt rigtige lokale informationer. Så det er jo fuldstændig rigtigt, at efter den servicekontrakt, som ikke er tilstrækkelig nu, så kan det ikke betale sig med at have lokal tv. Og det skal vi måske kigge mere på med hensyn til at oprette bedre muligheder for at købe sig frem til lokale tv'er. Ja, vi snakker om demokrati. Tak til jer. Jeg kan fornemme, at I har en stor hjerte til området. Men demokratiet for det første, så skal jeg lige se, at vi er snart færdige. Vi er over tid. Det er et forlænget debat, det her. Demokratiet er skadet nu. Vi har en selvstændig nyhedshus, som er som Mitjak, og nu er KNR meget haltende, næsten i knæ, så løfter som Mitjak en stor opgave. Det er en stor demokrati og inddragelse af, og det viser sig i som Mitjaks undersøgelser, at samfundet ikke prioriterer selvstændighed, men prioriterer velfærd. Hvad tænker I om det? At der er alt for meget fokus på selvstændighed og ikke nok af velfærd? Ja, er vi ikke... Ja, det er også derfor, at vi siger, at vi skal fokusere på Grønland og fokusere på selvstyreloven. Vi kan se i Mitjaks undersøgelse, at der er tvivl hos de unge, hvor over 50% er i tvivl omkring selvstændighed, og det skal vi kigge på. Så vi skal altså gå væk fra vores følelser, eller ikke arbejde efter vores følelser. Vi skal selvfølgelig have fornuften i os, men med det her journalistik, der er heldigvis, har vi stadigvæk journalistik, men jeg er meget glad for som Mitjaks undersøgelser. Og tak. Du har markeret Mitjaborg. Ja, det er helt forståeligt, at befolkningen er fokuseret på det hverdagslivet. Så det er derfor, at det er der, vi skal fokusere på. Det skal vi prioritere. For det andet, vi skal ikke kæmpe om, hvem der er bedre til at danne os selvstændige, eller hvem der er hurtigst. Lad os bane vejen, fordi vi har et samlet mål alle sammen. Vi skal skabe et stabilt og robust, som skaber tryghed for samfundet til at danne os vejen til selvstændighed. Og kigge på, hvor vi har velfærd centralt. Karl Ingemann, du har markeret. Ja, hvis vi kigger på dagligdagen og vilkårene af hverdagen, det bliver vi nødt til at reevaluere. Under møderne, så blev der sagt, at der skal være en fond i Grønland skal have et fond, fordi det er dårligt, det er socialt område. Er der taler om velfærd? Ja. Hvis jeg skal have en fartøj på 10 millioner, så kræver det, at jeg skal have nogle 4 millioner, fordi jeg har jo ikke 4 millioner for at have velfærd. Så jollefiskerne, det får ikke mulighed til at optage lån. Så man lægger personerne i de enkelte skuffer. Det holder op med. Så vi mener fra Rusland, at vi bør have bedre velfærd, fordi det er ikke nok i dag. Niels Frederik Nielsen, demokrat. Jeg var ikke overrasket, at efter vi har rejst rundt, og at man har prioriteret på velfærd og hverdagslivet, og nogle spørgsmål, som omhandler det. Så jeg tror, at det er selvstændighedsspørgsmål er et spørgsmål, som er kommet fra det udlandet og nyhedsmedierne fra udefra. Så jeg er ikke overrasket på, at hverdagslivet følger mere. Men jeg vil gerne sige, i forhold til eller statsdannelsesspørgsmålet, så bliver vi nødt til at have meget klart udmelding fra partierne.
hvor vi står henne. Så vi har sagt fra fra demokraterne, at meget klart, at det er velfærden, vi bør fokusere som det allerførste. Så derefter skal vi have en tryghed, vejen til selvstændighed og statsdannelse. Pelle Broberg vi skal have meget mere velfærd end selvstændighed. Det er fuldstændig rigtigt. Det er ikke første gang, vi siger det. Det er også det alle sammen vælgerne ønsker. Det er også vi ønsker. Det er ikke overraskende, at vi... Jamen der er jo den der over 50% til obligatorisk pensionsopsparing. Og med husleje, så er det jo helt op til 75. Så det er meget forståeligt, at folk vil gerne snakke om hverdagslivene og vilkårene. Så det er meget forståeligt. Ja, i vores... vi stiller op til at gøre op med folks hverdagsliv. Vi har ikke ønsket, at selvstændighed skulle være det centrale. Men I råber allerhøjest med selvstændighed, og vi vil gerne opnå selvstændig hurtigst. Jeg ved ikke, om vi råber højest, om vi vil være hurtigst derude. Men vi sagde, at vi skal... Så vi skal arbejde efter lovgivningen. Vi siger ikke, hvornår den skal blive udfærdiget, så vi skal på baggrund af fakta arbejde videre, så derfor også prioritere til hverdagslivet. Hvis man vil gerne på bekostning af velfærd, gerne vil opnå velfærd, selvstændighed, så det er ikke det rette. 2021, så nævnte jeg også, at vi skal, den årstal besluttet, at der skal være et selvstændighed. Det var det, jeg ellers snakkede om. Erik Jensen, Siumut. Vi fra Siumut. Det her emne om, vi skal stå sammen om det, i samarbejde med befolkningen. Det skal vi arbejde med, det prioriterer vi. Vi er ikke overrasket over, at befolkningen prioriterer, at det skal have bedre vilkår. Det er også det, vi har savnet, og som et emne inden for sundhedsvæsenet, børnehaven, folkeskolen og bedre velfærd, og det er det, vi har behov for. Det synes jeg, at vi skal fortsætte med. Så derfor, at sådanne emner bør vi drøfte videre, og selvom vi har så efter valget, så skal jeg godt tænke mig, at vi drøftede mere om det i Inatsisartut og i samfundet, så vi kan komme med vores meninger. Velfærd og samfundsvilkår. Lad os drøfte de vigtige punkter, og ikke pege på det andre. Erik Jensen, Siumut. Tak. Til afsluttende bemærkninger, så skal vi gå over til det. Men inden da, så vil jeg gerne spørge jer. Vi skal til valg. Vi skal stemme i morgen. Den største, flest mandater skal forhandle sig til en koalition. Hvem vil I gerne samarbejde med? Grundlæggende, så er det alle, vi kan have samarbejde med. For os er det vigtigst, hvordan vi kan have en størst indflydelse, hvordan vi kan udvikle i samfundet og erhvervet. Jeg vil også gerne sige, at skabe tryghed er det vigtigt for os, og at man kan have en gensidig respekt og stolt. Man kan stole på hinanden. Der har været nogle drøftelser, så fortsætter drøftelserne i Facebook, og meninger fortsætter på Facebook efter valgdebatterne. Vil der være nogle påvirkninger? Jamen, der kan være nogle udfordringer med, eller indflydelse i forhold til gensidig, at man stoler på hinanden. Tillid. Og for os er det, at vi skaber tryghed. Så hvis der er nogen, der er
i samme linje som os, så kan vi godt sagtens samarbejde. Karl Ingemann Rutlaq, vi vil gerne samarbejde med alle, så frem det er muligt. Så det vigtigste er, at man har de fleste meninger samlet. For det første, så vil jeg gerne sige tak til partierne den forrige valgperiode og for valgkampen. Vi står selvfølgelig klar fra IA som at stå forrest igen. For os er det centralt at have en samarbejde, der skaber tryghed og stabilitet og robusthed under den pres, der kommer ud fra udlandet, og kan holde ud i længere tid, og gerne vil servicere hele tiden. Sådanne partier vil gerne partier. Er der nogle partier, som vi ikke kan samarbejde med? Jeg synes, at det vi prioriterer, det er noget, som vil sætte linjer på, hvordan vi vil samarbejde, og på den måde kan vi danne vejen til en bedre fremtid, en tryggere fremtid for samfundet. Hvad tænker du? Det er et rigtig godt spørgsmål, fordi altså inden for politik, når der er nogen, der bliver valgt ind, altså så er det et spørgsmål om, hvad man kan blive enige om, og hvilke kameler man må sluge i et eventuelt koalition. Og det viser så også partiernes egentlige farve. Altså nogle gange kan det være meget svært at prøve at nå til enighed om noget, men det som jeg synes er vigtigt, det er, altså hvordan kan vi blive enige om det her? Måske har vi ikke været for dygtige de sidste par år om de ting, som vi ikke kan blive enige om. Altså hvor det er uenighederne, vi arbejder ud fra. Hvem kan I arbejde bedst med? Der er det et spørgsmål om, hvordan det kommer til at gå med forhandlingerne imellem os. Jeg kan ikke sige, at jeg hverken kan eller ikke kan arbejde med Siumut, IA eller de andre. Det er derfor, jeg kan allerede skuffe vælgerne i morgen, fordi det vigtigste, man kan sige, det er, uanset hvad man siger, de forskellige partier, altså der er det forhandlingerne, der bliver afgørende, ja. Erik Jensen, Siumut. I Siumuts historie, så har vi samarbejdet med alle de her partier. Ja, undtagen Rutlaq, som er et nyt parti. Men samarbejde handler også om kompromis. Så i morgen efter valget, så er der en hel masse løfter. Og i forhold til, hvordan man kan finansiere alle de forskellige løfter, det er det, der vil blive spændende. Men fra Siumuts side, så er vi opsat på, at vi er klar til at føre an her i landet, og uanset hvem de andre partier skulle være, så kan man regne med, at vi gerne vil samarbejde. Vi har ikke tænkt os at begynde at pege på andre. Vi kommer til at respektere folkets valg. Det er det vigtigste i politik, at vi skal prøve at realisere de løfter, som vi er kommet med, så vidt vi kan. Og det er det, vi vil samarbejde ud fra. På de sociale medier, så kører debatten. Kommer det til at have en effekt på jeres forhandlinger? Det er svært at sige. Men folks meninger på de sociale medier, det er noget, man skal respektere. Men det vigtigste er også, at vores politiske mål, som vi skal prøve at realisere, og der kommer det også til at være et spørgsmål om, hvor langt man når i forhandlingerne. Ja, nogle gange er debatten ret hård, ja. Politik er hårdt. Der er en skarp tone. Men dem, der kender mig som formand for Siumut, der går jeg ikke ned på de her skarpe kommentarer. Jeg tager dem ikke personligt. Men jeg føler, når jeg bliver kritiseret, at det er fordi, man prøver at lede mig på rette vej. Peter Probaner, hvad synes du? Vi vil lave innovation, vi vil ikke bare stå stille. Det er derfor, vi vil samarbejde med alle, som vil sætte grønlænderne først. Som man plejer at sige, det er easy. Vi kan samarbejde med alle. Og så er det vigtigt for os, at bare det at stå stille, det vil vi ikke være med til. Men det er også det, vi har sagt under den her valgkamp, at vi går ikke på valg til kompromis. Vi går til valg på vores politikker. Men vi har så 5 punkter,
5 værdier, som vi ikke kan komme udenom. Så I er stålsatte i jeres vilje. Nej, vi er ikke stålsatte i vores vilje, men det er borgerne, der skal bestemme, hvilken vej det er, vi skal hen til. Tak til Pelle Bobra Nedar. Og nu skal vi så til at runde af. Vi starter fra den ene ende. I jeres afsluttende kommentar, så får I 1 minut. Og så tænker jeg, hvis I allerede har skrevet det ned, eller hvis I allerede har tænkt over, hvad det er, I vil sige, så må I gerne slette det fra tankerne, og så svare på det her spørgsmål. Partiformand, om 30 år, hvordan vil I så erindres her i landet? Pelle Broberg Nedar, dit minut starter nu. Tak. Jeg håber, at om 30 år, så har vi ikke haft nogen slingerkurs, men at det her valg bliver startskuddet til, at vi etablerer et Grønland, som vi har banet vejen for. Lige nu går vi til valg for at prøve at sætte på plads, hvad der skal ske de næste 4 år, hvem der skal være lederne her i landet. Fra Nedars side, så vil vi prioritere grønlænderne. Det er en klar udmelding. Fra Nedars side, så siger vi også meget klart, at vi vil inddrage hele kysten. Man kan ikke komme udenom, at der skal ske ændringer, og vi kan godt, og vi kommer til at give den fuld skrue fra Nedars side. Og vi vil også arbejde roligt for, at vi arbejder hen imod selvstændighed, uden at klemme de daglige vilkår og sikre, at vi har velfærd i hverdagen. Vi vil arbejde fuldstændig hårdt på at arbejde for jer. Lad os gå i gang. Vi kan godt. Tak til Pelle Broberg. Erik Jensen, dit minut starter nu. Værsgo. Fra Siumuts side, så håber vi, at mange borgere går ud og vælger, og at langt de fleste vælgere, når de stemmer, sikrer sig, at de stemmer på sikkerhed, tryghed, og at deres stemmer bliver hørt. Det er det, vi håber på. For 5 år siden, så stillede jeg op som formand til Siumut, hvor jeg sagde, at Grønland var alt for blåt, og man lavede begrænsninger for fiskerne og yderdistrikterne, og at fiskerne, der blev sat forhindringer for fiskerne med hensyn til indhandling, og de følte sig ikke hørt. Derfor stillede jeg op som formand til Siumut, og det er det, som jeg gerne vil fortsætte, således at vores vigtigste erhverv her i landet får mulighed for at lave mere udvikling, og at vi også sikrer udvikling i de mere afsidesliggende steder. Så jeg ønsker jer et godt valg. Akkadusse Jeremiasen er der sødt. Hvordan vil du erindres? Et blåt land om 30 år. De sidste 46 år, så har vi ikke haft en blå regering her i landet. En mere blå politik, hvor man tror på erhvervet, hvor det er erhvervet, man styrer efter, og det er dem, man anser. Og de unge nu, som måske på et senere tidspunkt er blevet gamle, som man gerne vil ære, og som man ser som rollemodeller, som man lærer fra, ligesom de unge i Adasut nu. Der er rigtig mange unge, som nu ser sig selv som fremtiden, og det er dem, som skal sikre vores erhverv og vores velfærd. Jeg håber, det bliver en virkelighed, at Grønland bliver mere blåt. Og så vil jeg gerne sige til sidst, det er Adasut. Og så er det Muttiborg Eget. Hvordan vil du erindres? Jeg vil gerne erindres, at Inuit Ataqatigiit sammen med andre partier, uanset partifarve, at har sikret, at grønlænderne har sikret, at vi for altid beholde Grønland, har altid retten til at bestemme over sig selv, og ligesom forældre har givet os til den næste generation, hvor vi prioriterer vores mangfoldighed og ikke er til forhindring til samarbejde. Vi har stået i landet, og fordi vi kan justere og tilpasse os. Grønland er grønlændernes, og det skal vi fortsætte med.
med og videregive til den næste generation, til de næste 30 år og i fremtiden. Tak, Karl Ingemann Qutlaq. Hvordan vil du erindres? Minuten starter nu. I Qutlaq så ser vi fremtiden og frem som Grønland som en nation, stat, en erhverv, der trives rent økonomisk, ressourcer, der forædles i produktion, uden at det bliver sendt ud i landet. Lad os leve af og have indtægter fra råstoffer fra vores eget land. Lad os tænke på, hvem vi kan samarbejde med. Lad os vi skal ikke sige, at hvem vi ikke stoler på, eller hvem vi stoler på. Vi skal ikke på forhånd have forskelsbehandling, fordi vi ikke engang dannet et stat endnu. Så lad os, så vi ønsker det bedste fremtid fra Qutlaq. Karl Ingemann Qutlaq, tak. Jens Frederik Elsen, hvordan vil du erindres? At som en, der har gjort en ændring, hvor vi havde allermest brug for det. Det seneste ting har bremset op i udviklingen. Vi ved godt, hvad udfordringen er. Det er, vi skal fra det unge, fra det ind til ældre og private og offentlige. Vi skal have bedre velfærd. Et land, som vi kan nemmere at leve i. Og vigtigst af alt, et trygt sted at blive gammel i. Vi vil gerne påtage os ansvar og pligt, og vi står klar til at overtage ansvaret, så god stemme i morgen for vores fremtid og vores frihed i morgen. Tak. Efter valget glæder vi os til at se jer på arbejdet hos Inatsisartut Naalakkersuisut. Hermed er vi færdige med partiledernes valgdebat. Og nu vil i forhold til magtinddelingen og tid til at overgive magten til den næste, og vi følger fra den fjerde magt. Lad os respektere hinanden. En god valg i morgen efter smart, og vi vil starte med en udsendelse omkring valget, resultater af valget i morgen fra 1955.